Tusindvis af danskere er plaget af kroniske smerter. Er der ventetid i det offentlige sundhedssystem, har KIAPRO et alternativ uden ventetid. Min skade opstod på skolen, hvor jeg arbejdede med autistiske og Asperger-drenge. I frikvarteret, hvor jeg havde 2 udadreagerende børn, som gik amok, og hvor jeg så måtte holde den ene og berolige, og så den anden slog mig 6-7 gange i nakken, hvor jeg så besvimede. Efter jeg blev opereret, jeg fik sådan en lang jernplade ind i nakken, og efter det så fik jeg meget alvorlige smerter oven i hovedet. Men operationen gik fint, der var slet ikke noget med det. Jeg kan ikke på noget tidspunkt gå eller løbe eller spille fodbold, som jeg altid kunne. Og jeg sover heller ikke om natten. Jeg sover højst en time til halvanden, for jeg så skal op og gå eller op og kaste op af smerter. Altså, min oplevelse af KIAPRO var jo en fantastisk positiv oplevelse, fordi jeg er et glad menneske, og jeg er altid i godt humør, og jeg elsker humor, og jeg elsker, at der er grønne ting og frugt og kaffe og te. Så da jeg kom ind her, så var det jo en fantastisk receptionist, der sad og tog imod mig. Smilende og velkommen, og hvordan har du det, og sæt dig over, så skal jeg komme og nusse om dig. Det var en dejlig oplevelse. Ja, min behandling hos KIAPRO har været helt anderledes, end hvad jeg er vant til, fordi jeg kom i nogle grupper, hvor der var 4 andre mennesker, og så var der 2 fysioterapeuter. Og vi havde det faktisk rigtig sjovt, vi lærte nogle gode ting. Jeg lærte nogle øvelser, som har hjulpet mig i min hverdag, så mine smerter ikke er blevet mindre, men er blevet anderledes, så jeg dyrker meget motion, og det hjælper jo på mine smerter. Og samtidig psykologen hjalp mig til at håndtere den psykiske del af mine smerter. KIAPRO er nok en oplevelse, som jeg godt kunne tænke mig at vare lidt længere. Fordi nu har jeg været så glad for at være her og kender mig herude, så jeg synes, at jeg godt have blevet her et halvt år eller mere. Meget gerne anbefale KIAPRO til andre mennesker i det, at det at have kroniske smerter får man virkelig hjælp til herude hos KIAPRO.